Sol går ned, og alting under fred. Og jeg ved, jeg aldrig kommer med i dette lille rum. Er larmen døv og stum, og alt hvad der er mellem er i et andet rum. I min stol er hoved, hals og krop. Det er mig, der tager det svære job at sidde roligt ned i en uendelighed, når alle mine lommer er rejst til solens varme sted. Hvor er den dag, der er væk? Hvor er den verden, vi fik? En daggryds utopi, en simpel melodi, der blev væk, før den kom her forbi. Natten er en bog, jeg brænder af. Alt bliver sort imellem nat og dag. Den kommer vel igen, den bog, der vil dø hen. Jeg frygter ikke tiden, jeg ved, at der bliver liv igen. Hvor er den tid, jeg smed væk? Hvor er min grænse, min hæk? Et dumt og kajtet rim, en frostdag fuld af rim. Er det nok, hvis min verden